Velkommen til en Assassin's Creed episode. Vi står her ved siden af en stille og rolig vindmølle. Vi skal op på toppen af den og mødes med James Kidd. Sidst jeg prøvede det her shit, der brugte jeg 40 år på det. Vi må ikke håbe, at jeg skal bruge så lang tid den her gang. Vi skal rundt her, et eller andet mærkeligt. Sådan der. Ah, der er lige præcis. Lige præcis, du. Ja, det er fint. Så op der. Hvad så? Så skal vi op her. Ja, det er fint. Sagde mig godt, du. Kæft, mand, jeg klarede det på første forsøg. Nice! Nå, vi er da måske ikke kunne finde ud af den her bane. Nu har jeg da i hvert fald lige vist jer, hvordan man gør. Det var fandme pro. Nå, ja. Wouldn't you prefer meeting in a pub? I came to Kingston chasing a target. No. Getting pissed in a priority. Vi skal så bare spille en mission. We could work together on this, you know. I det her dejlige spil. Så jeg har fuldstændig glemt timer, så vi ser lige for nu af. Well, Edward. Careful who you cross. May the best man win. Yeah. Det synes jeg også, helt sikkert. Og jo, jeg tager lige mikrofonen lidt tættere på. Looks to me like they use bells to signal trouble. Det må blive. Det må være fint. See there? We'll want to disable those before pushing too far. With so many men about, we can't rely on stealth alone, so... I'll do what I can to distract and draw their attention. Giving you a chance to cut them down. For øvrigt, så kan jeg lige sige, at ham der, James Kidd der... Til sidste spillet... Det er så ikke til sidste spillet. Men det er så nu. Come on. Okay. Som I kunne se, så er han i virkeligheden en pige, og hedder ikke James Kidd. Hun hedder, det kan vi godt kalde ham hende for nu af. Jeg kan altså lige synkronisere, mens vi er heroppe, fordi det tager fucking lang tid, inden vi kommer op igen. Jeg hader det her sted, det er sygt. Altså, hvad fanden er det for noget? Men ja. Kan vi hoppe ned herfra? Det kan vi godt. Tager sig lige den her. Og så skal vi bruge noget, der er lydløst. Kill him, and there'll be a bit of coin in it for you. Alright? Damn, man. Okay, jeg skal... How is it you're a woman? Christ, Edward. Is that something that needs explaining? Now, I'm here to do the job. I'll let you be amused later. Fuck that. Okay, det gik jeg helvede til. Tror jeg vist roligt bare, vi kan sige. Gider du ikke godt at gå efter de små først? De er lidt hurtigere og flæk. Sådan. Det er præcisligt. Og menneskets skjold, det virkede så ikke. Fuck. Fuck, det går sgu da lort det her. Smadr ham. Flæk ham. Sådan. Men der er sådan noget at sætte to folk på det op. Det er da så crazy. Crazy deres ansigt. Wait! Hey, du! Wait! Så kommer et med, altså. Hvad vil du, hva? Hvad vil du? Hvad kan du? Du kan ikke noget. Så smadrer dig. Skal du også lige være på tør, så? Så er det ikke lige, du skal være med. Har jeg egentlig fået min kniv igen? Nej, det har jeg vist ikke. Så lige over at tage en kniv. Men først, der aktiverer vi lige den her. Så det var en. Hvor fuck blev den der kniv af? Nej, det er ikke kniv, det er en anden ting. Nå, fuck this. Så er der tog det, han lige skal over til. Det var faktisk også en der, han lidt sætter på. Okay, lad os se. Vi skyder ham der. Fuck, det var med det forkerte. Nå, fint nok. Fint nok. Og så gør vi sådan her.
3, 2, 1. Run! Og så smadrer den. Altså det her, det skal bare være epic destruktion af mennesker. Lige ham, der spasser, om det er, han er vildt belastende. Det var stigen, du skulle op af. Tusind tak. Dø, din bitch. Altså, fact. Kan vi ikke ramme dem der? Nej. Jeg tænker nok. Oi! Okay, jeg synes, det er smålækker lige nu, men det... Ja, aldrig. Så skulle der gerne være en klokke her. Hey, for øvrigt, min optagboks, som jeg faktisk for 100 år siden kæmpede alt for til virke, og nu har jeg efterhånden bare givet op. Den har de sendt tilbage og siger, at den virker. Jeg ved dog ikke, om det er rigtigt, I don't know. Jeg mener ikke, at man kan få den til at virke, men ja, det ved jeg ikke. Fordi det er, I don't know, men i hvert fald, de siger, at de har fået den til at virke, så det kan være, at vi snart kommer til at vende os til endnu bedre optagelser. Altså, hvis I troede, at det her, det var forholdsvis god kvalitet, og der kunne man sgu... Her kan man sgu sagtens se, hvad der foregår. Så hvis jeg får den der optagboks til at virke også, så bliver det altså meget bedre. Så bliver det fuld HD i fuld skærm. I modsætning til det her shit her, som er i sådan en... Det er også fuld HD, men det er sådan en miniskærm, så det er sådan... Det er helt uskidt. Så kommer jeg. Kommer jeg til mig. Menneskeskjold! Hvad er det eneste, jeg hørte, at han kaldte mig for en faggot? Gider du da lade være, din spasser? Sådan. Saboter. Så har vi saboteret 3 ud af 3, og jeg skal lige op og... Eller jeg skal lige hen, og så den her kiste her. Vup til. Mød James Kidd. Ja, hun kan jo så ikke hedde James, vel? Har vi jo ligesom lige fundet ud af. er det ikke det her, hvor man skal bryde ind på den der borg der? Stand your ground. Please, I've been shot. I need aid. Christ, Thompson, look at her. She's hurt. Dreadfully, sir. I'm poorly. All right. I'm faint. Take an arm, lass. Bless you, lads. Jeg synes, hun er lidt voldelig, den der tøsen der. Hun er også meget udspekuleret, altså. Hyggelig nok. Før langt. Nå. Fuck. Alle de der psykopater, de kommer ikke direkte imod os, vel? Det magter jeg altså ikke lige. Okay. Før langt. Jeg undrer mig måske lidt over, at det der ikke har opdaget mig nu. Jamen, han er så bare sådan, ja. Jeg falder om, den anden han er bare sådan, ja. Så spark mig over. Yes. Jeg sagde ud over. Sådan er. Skide godt. Okay, hvad er det, vi leder efter? Find Lawrence Prince. Hænger sgu da værd over det hele? Fuck. Jeg mener, at han står over i det der shit derovre. Men jeg er langt fra sikker. Jeg kan også sagtens være, at han har gemt sig et andet fucked up sted. Alarm! Help me, dammit! Hey, where do you think you're going?
Sådan. Ud med dig, du. Splat. Godnat. Spasser. Glæder han stille ordentligt taget. Jeg kan lige få dig op på skulderen sådan der. Super. Så, ned med dig, din klam abe. Au. Okay, lad os se. Kan vi gemme os nogle steder? Jeg skal finde ham der, Lawrence Prince. Eller, Lorenze. Ja. Det er fucked. Hvad? Jeg troede... Åh, god! Jeg har så lige fundet ud af, at han ikke er her. Men at han er... Hvad hedder det? Hvad fanden hedder sådan noget? Han er om på den anden side af bygningen. Det er sådan noget, man lige skal vide, inden man begynder, tænker jeg. Hvad fanden kommer jeg så derom igen, tænker jeg bare. Altså, the fuck? Hvordan fanden skulle jeg kunne komme derom igen? Flyt dig for helvede. Tak. For satan. Jeg synes nogle gange, så bliver man meget fastlåst af det der, at det skal være så ninja-agtigt og alt det der. Altså. Hey, hey, du! Du er nok for langsom, hva'? Du har en kniv. Det vil jeg gerne have. Den er, den larmer lige knap så meget. Plus den one-shotter. Udover man ikke skyder med den, men one-hitter, eller hvad man nu skal kalde det, jeg ved det ikke. Hvad er her? Har vi lidt John, hva'? Har vi? Her er vi her. Her er en kiste. Blød nok. Så. Ja. Hvad har vi så her? Ja, nu er han garanteret ham. Det, det kunne bare fucking gå væk ned. Oh god. Alt det der ninja shit der, det ødelægger altså nærmest mere end det gavner. Altså nej, du skal gøre det ninja style, eller så er det ikke ordentlig assassin. Jamen, for helvede der mand. Jeg skulle ikke. Sådan. I hang over me like a leering crow. See an old man suffer? You've caused no small portion of suffering yourself, Mr. Prince. Retribution, I suppose. You absurd cutthroats and your precious philosophy. You live in the world, but you cannot make it move. You mistake my motive, old man. I'm only after a bit of coin. As was I, lad. As was I. Nå. Godnat. Ja. Det var så den mission, tror jeg. Heads up, Kenway. I found your man. I remember you. The Templar from Havana. I'm no Templar, mate. That was just a ruse. We've come here to save your ass from this slaver. Save me? I work for Mr. Prince. Okay. He's a poor man to call master. He meant to sell you out to the Templars. Oh, you can't trust anyone, it seems. Roberts! Okay. Så nu skal jeg så flække 400 mennesker, eller? Nej, det behøver jeg ikke. Jeg kan bare løbe. Run! Er det så her, hvor den klassiske replik? Run, Benji! Nej, det er ikke sådan, den er. Run, Benji, run! Eller sådan noget, det stik. Og for satan da! Så holder vi det også lige. Da, goddamn! Jeg skal godt lige nedlægge dem, hvis du kan.
Slip ud af området og skjul dig. Fair nok, det er nemt. Nu ud af området. Ja, skjul dig. Nemt. Så det vi gør, det er, at vi spæner bare. Altså, bare væk. Fuck, der er mange mennesker. Au. For sjov skyld skulle man så prøve at tage kampen op med alle sammen. Det kunne være mega grineren. Og sådan flex 7000 mennesker. Yes, jeg får rent faktisk lov til at flække den alle sammen. Come at me. Come at me. Så skal jeg satan ralle med flæk i alle sammen for hårdt. Sådan der lige præcis. Splatte splat. Ud over det hele. Sådan der lige præcis. Fuck, det er en pro, mand. Så under man nede med. Splat. Nå, hvad så? Lost your man again, did you? Aye. Roberts is a devil with a queer aversion to kindness. Så vidt jeg kan se, så har vi 4 minutter igen. Den her video hedder det. So, what's your real name, lass? Mary Reed to my mum. And them I call friends. But not a word of it to anyone. Or I'll unman you as well. Ja. Yep. Hun er kvikker, man lige tror. Mission gennemfører. Minde 03. Ubemandet. Ja. Yep. Det var egentlig meget hyggelig mission, synes jeg. Det var lidt svært, men det skal jo også være en gang imellem. Og for, hvad får man penge af gennem missionen? Lol, det troede jeg ikke. Nå, lad os se, hvad har vi her? Til næste episode... Nej, ved jeg, det kan jeg gøre i næste episode. Nej, det kommer lige an på, hvad klokken er. Klokken den er... 2:30. Og så burde jeg godt kunne nå det. Vi skal ned og smadre ham, der spasser der. Og ham ved jeg ikke lige, hvor jeg er, men han kan i hvert fald hurtigt komme til at dø. Hvad, jeg tror, vi skal aftale, at ham der, han skal som en af de første snigmordere tingling, skal han dø med kniv. Henrettes ved kniv, eller hvad man kalder sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Og så ser min computer bare underligt ud. Bodung, ding ding, bodung. Ja, ja. Fanden, hvis den føler for at være totalt cookie bøden, så okay. Var er jeg blevet opdaget? Var. Åh, gud, eller hvad? Okay, det er sådan en eller anden assassin-tingling. Den der tøs nok. Nå, det var ikke en tøs. Sorry, jeg kaldte dig for tøs, men seriøst, det ligner du. Lige nu er jeg faktisk efter ham der 20 der, og jeg aner ikke, hvor meget tid vi er på den. 2 minutter igen. Fuck. Okay. We can do this. We can do this. Come on. Så bare lige herhen. Sådan der. Yes, vi er lige bag. Vi er lige efter. Så løber han herom. Super. Fint. Og så burde jeg... Jo, der. Nu kan jeg indhente ham. Hej, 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 du! Læg dig. Prøv at lægge mærke til, hvor godt den der kniv sidder. Jeg synes simpelthen, jeg kan forsigte på den igen. Åh. Nej, jeg vil ikke have fat i hans klamme krop. Læg dig, for helvede.
Nej. Nå, men vi træner, at vi kun har et minut tilbage, så så synes jeg faktisk, det er fint. Så vil jeg bare sige, tak fordi I så med. Vi ses helt klart i næste episode af Assassin's Creed 4 Black Flag. Og med de her fjolser, der kommer at blive tæsket ihjel af mig, så vil jeg bare afslutte denne video og sige, what the fuck, det er så mærkeligt ud. Nå, anyway. Vi ses i hvert fald i næste episode. Hej, hej, hej.